har taget mikrofonen, så jeg måske bare skal stille videre. Hjemme, og hvor jeg føler mig godt tilpas, men også hos jer, som er hele grunden til, at Radikale Venstre nu er i regeringen igen, og jeg har fået lov til at blive minister. Tusind tak for jeres opbakning, og både i modgang og i medgang. Det er jeg både rørt, som I kan høre, og utrolig glad over. Tak. Og for lige at fejre det gode vejr, satser vi på, og at det soler lidt på Radikale Venstre, skinner lidt på Radikale Venstre, så synger vi lige først Se det summer af sol. Så jeg også lige får lov til at synge en sang. Så lover jeg til mikrofonen væk, mens jeg synger. Ja. Ja, mens de synger så smukt i Birkerød, eller i hvert fald med den stemme, de nu har. Ej, det var tarveligt sagt. Det lyder egentlig bedre, end jeg kunne gøre det, Steffen Hjaltelin. Er der en lille hund, der bjeffer lidt med der? Ja, det er der vist også. En lille hund, der piver. Er det måske snart et bjef? Det lyder jo ikke som en hund af en sådan voksen jagthundestørrelse. Steffen, hvad forventer du, at Martin Lidegaard så vil lægge vægt på her lige om lidt, når de er færdige med at synge? Danmarks grønneste regering. Der bliver en kamp om at tage ejerskab, ligesom vi har set en kamp mellem Messerschmidt og Støjberg kommer til at se det i løbet af dagen om at tage ejerskab på, hvem der er mest udlændingekritisk. Så bliver der fra de partier, der er gået i regeringen, bliver der en kamp om, hvem er egentlig årsagen til, at den er blevet så grøn. Nu er han klar. Se. I dag er det jo 177 år siden, at Danmark fik sin første grundlov. Og må ikke det også for nogenlunde der, at man startede med de første regeringsforhandlinger. Mens revolutionerne bredte sig i Europa, og Danmark stod i krig ved Slevisk grænse, blev grundstenene til det danske demokrati lagt, ikke som resultat af en voldelig revolution, men som et resultat af vedvarende politisk pres. Det danske demokratiske tradition har fra sin spæde begyndelse været præget af forhandling, af kompromis og pragmatisme, men aldrig af stilstand. Den er båret frem af mennesker, der turde udfordre det bestående og have viljen til at skabe forandring. For det er vel rimeligt at konkludere, at grundloven for sin tid var en noget vild idé. Tænk sig efter knap 200 års enevælde at turde forestille sig, at verden kunne se så anderledes ud. At stå i et Europa præget af konger, fyrster og privilegier og foreslå, at magt skulle deles for at virke, at folket skulle have indflydelse. Og at samfundets styrke ikke kommer ovenfra, men nedefra. Grundloven er ikke skrevet som en plan for fremtiden, men som et fundament, der kan bygges videre på. De mennesker, der skrev den, kendte ikke til noget internet. De kendte ikke til kunstig intelligens eller til klimaforandringer. De skrev den med den ambition, at frie mennesker til enhver tid ville kunne forme og skabe et bedre i morgen end i går. De lærte os om betydningen af modet til at tænke stort. De efterlod os ikke svarene. De gav os friheden til selv at finde dem. Det er den arv, vi står på i dag. Vi modtager hver især et samfund, som andre har bygget før os, og vi har pligt til ikke blot at vedligeholde det, men at give det videre i bedre stand, end vi selv fik det. Sådan er Danmark udviklet sig gennem generationer. Friheden er blevet større, demokratiet er blevet stærkere, uddannelserne bedre og mulighederne flere. Jeg er stolt over, at Radikale Venstre gik til valg på at fortsætte den tradition, og jeg er endnu mere stolt over, at vi i Firkløver-regeringen nu har en grundlæggende ambition om at give et endnu bedre og grønnere Danmark videre til de næste generationer. Og jeg vil gerne her i dag takke både Mette, Pia og Lars, både Socialdemokraterne, SF og Moderaterne, for igennem 14 dage at have udfoldet den fælles vision. I 70 dage sad vi bag lukkede døre og forhandlede, og i mellemtiden sprang livet ud her i naturen. Sommeren ankom, og med så tog den lyset, og den der lidt sitrende stemning, der sætter sig i de fleste af os. Mulighederne synes uendelige,
I horisonten lurer friheden, festivalerne, fællesskaberne. Ungdommen skåler for veloverståede eksamener, og over hele landet bliver der inden længe sat huer på unge hoveder, fulde af nye og forhåbentlig store, modige idéer. Lad dem endelig spire, for det er de idéer, der skal drive Danmark fremad. Vi skal ikke leve af det, vi allerede ved, men af de nye spørgsmål, vi tør at stille, og som vores ungdom stiller. Vores lille land er blevet et af de rigeste og frieste i verden, fordi vi har turet satse på de store idéer. Idéer, der udfordrede tidens forestillinger om, hvad det kunne lade sig gøre, og det gælder ikke mindst for dansk erhvervsliv, som jeg nu med stor ydmyghed har påtaget mig det politiske ansvar for at bringe styrket ind i fremtiden. Vel at mærke en fremtid, der synes noget mere usikker end før. Med en galopperende teknologisk udvikling, en verden i opbrud og geopolitiske spændinger fra nord, syd, øst og vest. Og det er en selvstændig pointe for mig, at erhvervspolitik også er blevet sikkerhedspolitik ud over fundamentet for vores velstand. Og det er netop i de usikre tider, at modige idéer gør den store forskel. Det har vi vist igen og igen. Det er lidt uventet at have taler på den her måde. Ja, det er rigtigt. Tak. Det er, vi vender tilbage til de store idéer. Det er historien om andelsbevægelsen, der gjorde samarbejde til en konkurrencefordel. Da de danske bønder fik den idé, at de skulle eje mejerierne sammen, i stedet for hver for sig. Og med det løftede Danmark fra et fattigt landbrugsland til en rig eksportnation. Det er historien om højskolerne, der var med til at forme et land, der satsede massivt på at gøre viden, uddannelse og forskning til et råstof, med ideen om, at bønder ikke blot skulle lære at dyrke jorden, men også skulle dannes, læse og få forståelse for samfundet. Det er historien om et lille land, der satsede stort på vindenergi, længe før resten af verden, og gjorde den grønne omstilling til vores største vækst- og erhvervsmulighed nogensinde. Det er historien om en madrevolution, der gjorde Danmark til gastronomisk fyrtårn for hele verden, med mennesker som Claus Meyer i spidsen, der efter en barndom med pulversovs og frysemad fik den vilde idé, at den danske madkultur kunne være noget anderledes, hvis der var nogen, der ville noget. Og i mandags modtog Danmark 55 Michelin-stjerner fordelt på 42 restauranter. Det er historien om en søfartsvirksomhed, der tænkte globalt, før globaliseringen fandtes, og om en snedker i Billund, der fik den idé, at børns leg skulle tages alvorligt, og sidenhen skabte et af de stærkeste globale symboler på dansk opfindsomhed. Det er grundlæggende historien om et lille land, hvor vi vender verdens udfordringer til en verden af muligheder. Og i dag står vi så igen ved et historisk vendepunkt. Kunstig intelligens, nye teknologier vil forandre samfundet på måder, vi endnu ikke kan begribe. Nu handler det om at sikre, at de udfordringer ikke bliver til stilstand, og om at give endnu bedre plads til de nye idéer. Den vilje er både jeg, Radikale Venstre og regeringen forpligtet på og drevet af. Vi vil løfte vores børn og unge, fordi de er vores fremtid, med massive investeringer i folkeskolen, uddannelse, forskning, innovation. Vi vil have ejerskab over morgendagens teknologier i stedet for at frygte dem, så Danmark og Europa kan stå stærkere i egen ret med digital suverænitet, høste frugterne af ny teknologi og samtidig håndtere de konsekvenser, de også bærer med sig, ikke mindst med et langt større beskyttelsesniveau af vores børn og unge. Vi vil gøre Danmark til verdens bedste land at drive virksomhed i og lette byrderne, fordi et stærkt erhvervsliv, der skaber værdi, er grundlaget for vores velfærdssamfund og sammenhængskraft og kan gøre os stærkere i en usikker verden. Vi vil løfte Europa, fordi vi bliver presset af både Kina og USA. Vi vil blive ved med at søge samarbejdet og åbne os mod verden, så det bliver lettere for virksomheder at tiltrække den arbejdskraft og de talenter, der er brug for. Og så, mine damer og herrer, vil vi inden for få år elektrificere ikke bare dansk erhvervsliv, men hele Danmark. Vores land skal drives af energi, der kommer fra vinden,
over Vesterhavet og sol på Danmarks tage, hverken fra Putins gas eller Mellemøstens olie. Det gør vi. Det gør vi. Det gavner klimaet, det gavner Danmarks sikkerhed, det gavner den enkelte dansker, der får lavere elregninger, og det gavner dansk erhvervsliv, der i dag konkurrerer på priser, der er 3 gange højere end i Kina. Da jeg for nogle år siden lancerede, at Radikale Venstre ville gå til valg på en fuld elektrificering af Danmark på bare 5 år, skulle jeg hilse at sige, at der var mange, der mente, at det var om noget en vild idé. Men nu står jeg her som minister for erhverv og konkurrencekraft. Og lige her ved siden af mig står, selvom I ikke kan se hende, Samir Nawa, landets nye klima-, energi- og forsyningsminister. Og vi er den dynamiske, radikale duo, der får det her til at ske. Ikke om 10 eller 20 år, men vi lægger sporene nu og gennemfører nu. Det er fantastisk. Det regeringsgrundlag, vi har præsenteret denne her uge, er fuld af store og modige idéer, med ambitioner, der rækker videre end egne valgperioder og sågar egne levetider. Udover alt det, jeg har snakket om i dag, sidder der i hver enkelt ministerium folk, der vil drive Danmark fremad, som vil give en fremtid til vores børn og unge. Der sidder også en kulturminister, som vil sørge for, at ånden svæver over Danmark, ikke mindst over vores børn. Hun hedder Zenia Stampe, hvis I skulle være i tvivl. Og hun er også radikal. Alt sammen gør mig både stolt og håbefuld. Grundloven var en afgørende stor og modig idé, og dagen i dag tjener som høflig påmindelse om den opgave, den er efterladt os med. Ikke at frygte fremtiden, ikke at længes tilbage, men holde af det, vi kommer fra, og blive ved med at ture forestille os, at i morgen faktisk kan blive bedre end i går. Tak for ordet, venner, og glædelig grundlovsdag. Nej, det er fint sammen bare. Altså, hvad hverken mit gode ministerium, særlige rådgiver eller Danmarks Radio ved, det er, vi her har... Ja, så er talen forbi. Martin Lidegaard har talt til de folk, der var mødt op der i Birkerød i Nordsjælland. Han fik lige lidt udfordringer med papirerne undervejs, men han formåede at komme igennem talen her, Steffen. Altså, han var jo vidt omkring. Er der noget særligt, du hæfter dig ved? Ja, det var det grønne, som for radikale med de ministerposter, de har fået, er klima og energi. Og så var det enormt meget erhverv, altså erhvervsliv, erhvervsminister. Og det var hans egen post, han har fået. Og den er bare, lidt svær at få vitaminer i forhold til, at vi hører en Støjberg, som bare hakker løs på udlændinge med en masse billeder. Så er det lidt svært at få de samme vitaminer i en tale af den her art. Men det er det, de kommer til at stå på for de radikale. Det er jo åbenbart, vil de profilere sig på, altså med erhverv og så klima og energi. Og det er, altså erhverv skal nok gå, han har sagt, men klima og energi er bare en enormt svær sag, fordi det er fyldt med lortesager fremover, som er altså det her vind... Og ekstremt teknisk. Ekstremt teknisk, ja. Og så de her vindparker, som er svære at få igennem, og så skal have folk til at have højspændingsledninger igennem vinduer, eller ikke gennem vinduer, det forhåbentlig ikke, men igennem deres haver og over deres marker. Det er bare traditionelt et sted, hvor der bliver en masse udfordringer. Og Radikale har jo 3 ministre i den nye regering, det parti, der har færrest ministre. Altså, hvordan ser du deres rolle i den her nye firkløverregering, som de gerne selv vil kalde den? Jamen, det bliver jo interessant at se, hvordan samarbejdet kommer til at være i den her regering. Det er potentielt svært, når der er 4 partier i regering. Det har man ikke haft så tit, og det her er jo ovenikøbet 4 partier, som nogle af dem i hvert fald står lidt langt fra hinanden. Jeg tror ikke nødvendigvis, de radikale er dem, der får det sværest, fordi de er jo ikke uenige med Lars Løkke Rasmussen om den økonomiske politik, og de er vant til at samarbejde med Socialdemokratiet og SF. Så jeg tror, det har man jo også kunne se i regeringsforhandlingerne, hvor der har været slagsmål sådan på kryds og tværs. Der har Lidegaard fløjet lavt og gået ud af porten på Marienborg
og sagt lidt pæne ord om, hvor godt det gik. Han er jo den, der har været mest åbenmundet i hele forhandlingsforløbet. Han er jo kommet gående sammen med Samira Nawa der. Han har ikke sagt noget, men han har sagt ord. Ja. Han har set utrolig glad ud hele tiden. Ja. Det må man sige, han står her og svarer på spørgsmål, som jeg har forstået det fra nogle af tilhørende i dag til det her grundlovsarrangement. Så Men udfordringen kan jo blive, altså både klima, det er selvfølgelig vigtigt for de radikale, og erhverv er jo to meget, meget tekniske, tunge driftsministerier med mange svære lovforslag og den slags. Så det bliver jo Zenia Stampe, der skal... Ja, hvor der ikke bliver sådan nogle tydelige sejre i praksis. Det er enormt svært. Altså, hvad er en tydelig sejr, at nu er det lykkes at få de her højspændingsledninger igennem et eller andet sted? Der vil altid være nogen, som synes, det er ganske forfærdeligt, og større grupper, end der er for eksempel på miljøområdet, vi kommer til at høre senere fra SF, som kommer til at gå mere ind på det her landbrugsområdet, hvor man får den fordel, der kommer mere natur, hvis det er det, man er til. Der er større grupper, der får en fordel af det. Det er nogle enormt svært kommunikerbare områder, som radikale har fået. Kultur har ligesom sin egen verden, men han sætter også sig selv sammen med Samira Nawa på konkurrencekraft og på energi. Og det er bare enormt svært at kommunikere fra. Og så er de jo ikke, de er jo ikke kendt som hyperkommunikatører, kan man vel sige. Altså på den måde. Så når du har et lidt diffust område, hvordan evner du så at trænge igennem, så er jeg enig i, at radikale kommer ikke til at blive angrebet lige så meget som for eksempel SF, fordi den økonomiske politik gør ikke ondt på radikale og radikales vælgere. Til gengæld er jeg spændt på, om de kommer til ord, altså om de lykkes med at trænge igennem på en agenda. Det bliver deres udfordring. Men undrer I jer over, at Martin Lidegaard så har valgt det her erhvervs- og konkurrencekraftsministerium? Altså, det har været helt afgørende for alle 4 partier at have et økonomisk ministerium, og dem er der jo så mange af. Og jeg synes, det bliver meget interessant at se med den, jeg er med på, at det er lidt nørdet, med den flytten rundt, der er på ressortområderne inden for de her 4 økonomiske ministerier, altså erhverv, økonomi, finans og skat, hvor der foregår nogle ret store ting, og man sådan hører, at de andre ministerier vil have deres egne regnemaskiner, så de kan konkurrere med Finansministeriet. Så jeg tror, vi kommer til at se, at det økonomiske slagsmål, som vi jo ikke i nogen særlige detaljer, men dog kunne se foregik i regeringsforhandlingerne, det tror jeg vil fortsætte, og at de vil kæmpe med hinanden med beregninger inden for den samme regering. Det kan blive meget interessant. Ja, det kan det, og vi har jo Jacob Engel, som har fået skat og vækst. Så vi har og Vest er ved at lave sin egen regnemaskine. Ja, det virker til, så vi har en minister, der har vækst, og en anden, der har konkurrencekraft. Altså, og Jacob Engel, han lagde hårdt for land allerede i går med at have åbne telefoner for iværksættere, der kunne ringe ind.